Altså Kirby's formål med spillet, det er at få sin kage tilbage. Det er sådan en total, der skal også have en kage. Der handler om kage. Super Mario 64 og Kirby. Og det er ikke den slutning. Altså spillet, det handler jo om at redde prinsessen. Ja, Super Mario 64. Det første brev, du får et brev, hvor hun siger, at hun har bagt en kage. Nå jo, at det er bare en kage. Så kommer han jo ind i slottet, og så kommer han. Det er også i Steams portal. Han er farlig! Bioman! Sidste gang jeg spillede mod Vario, og han var Vario, men så lavede han selvmord. Jeg har også prøvet, hvor han lavede selvmord ved at lade helt op til det der brutteanlæg. Og så skyder han sig selv ud af banen. Så kræfter han. Der stod ikke noget i vejen. Ja, ja. Og aben er sur. Ikke var en monkey. Bare monkey. Skal bare ikke den bedste bane at have den der på? Hvor man skulle have den der, så er det på Final Destination eller sådan noget. Generelt alle baner, hvor der bare en flat, flat platform. Wow! Yes. Hey, Ben er sure. Aben er sluppet ud af buret. Det er 2-1 til Diddy. Kan du se, hvorfor han kan lave selvmord med det? Og aben er slukket ud. Nej! Det var i orden!